I Grønland er jul og julesalme og julesang meget, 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 meget tæt forbundet. Det er som om, at så snart juletiden starter, så starter salmerne og korsangen og alle de forskellige arrangementer, der nu engang er i byerne. Men en af de hyggeligste traditioner, jeg synes, vi har, det er, at man kalder det Siladangeasut. Som barn, så gik vi fra dør til dør og sang julesangen, og med os så havde vi sådan en lille pose eller en sæk, hvor i vi så kunne få alt muligt fra, du ved, juletørret frugt til mandariner, til slik og chokolade, og lidt ligesom Halloween faktisk, men hvor vi bare gik fra dør til dør og sang de julesange, vi nu engang kunne, og det var jo oftest julesangen, som var nemme for os som børn, ikke? Glade jul, eller højt for træets grønne top, eller et eller andet. Men julen er for mig rigtig meget sang, og samsang, og ikke mindst salmer. Så den lille bid sang, I får fra mig, det er en af de salmer, jeg synger på min juleturné til mine egne julekoncerter, og det er den grønlandske version af Julen har bragt velsignet bud, som faktisk har tekst af min tip-tip-oldefar. Så det hænger jo meget fint sammen. Jeg vil ønske alle en rigtig glædelig jul, en fredelig december, fordi vi kan godt stresse en hel del. Lad os huske at nyde det, lad os huske at trække vejret, og lad os huske at være i alt det dejlige, unikke, der nu engang er ved december og jul. Jul, det med beslutter til. Glædelig jul. Okay. You hear.